Du kender måske en af dem. En af de her mange danskere, som har fået en kunstig hofte, som har givet dem kæmpe store problemer, smerter og alt muligt, hvor det skulle have hjulpet dem, i stedet for at de blev endnu mere syge. Det handler om, at de regler, vi har for at få godkendt medicinsk udstyr, altså det udstyr, der bliver opereret ind i kroppen på folk, lige fra pacemaker til kunstige hofter, de regler er europæiske. Og de regler er simpelthen ikke gode nok. De skal strammes op. Husk at stemme den 25. maj til Europaparlamentsvalget. Og meget gerne for mig. Jeg hedder Christel Schaldemose, nummer 3 på den socialdemokratiske liste.